Vi ankom i går aftes i bullerne mørke. Og når man så kommer ind på sådan en plads, så aner man jo ikke, hvordan man kører hen, og hvordan det ser ud. Og så er man altid spændt på, at næste morgen, hvordan ser det ud. Det ser altid skummelt ud, når man kommer i mørke, vil jeg sige, at man kigger rundt. Man kan ikke se, hvor man holder. Kører man ind i træer og sådan noget. Vi skulle selv åbne bommen og bare køre ind. Så. Og når vi så kommer om morgenen, så ser det altid dejligt og hyggeligt ud. Så det er altså skønt at komme frem. Pladsen er lukket om et par dage, vi er midt i oktober. Og vi er på vej mod syd. Hvor langt mod syd, det får du at vide i et af de næste videobreve. De unge, der ofte røg allerede i 12-13-årsalderen, ønskede fritidsudfoldelser, hvor der blev taget hensyn til den kulturelle baggrund, eller mangel på samme, som de var vokset op med i brokvarterernes baggårde. Ikke velmenende og pæne middelklasseborgeres pædagogiske duksekultur.